Vores samfund, det kunne også kaldes affaldssamfundet. Man kan slet ikke forstå den mængde ressourcer, det kræver. Og vi forbruger jo bare, og hvorfor gør vi det? Så det vi gør, når vi går ud og shopper, det er, at vi prøver hele tiden på at mætte vores psykiske behov med en fysisk ting. Vi har taget Paula med, fordi vi gerne vil gøre opmærksom på problemet omkring Arktis. Fordi at der lige nu sker kæmpe klimaforandringer på hele jorden, men det påvirker især Arktis. Vi holder den her bæredygtighedsfestival, fordi at vi lever i en tid med en lang række indbyrdes forbundne kriser. Og hvis vi skal løse de her kriser, så bliver vi nødt til at tænke i, hvordan de hænger sammen. Og hvordan vi som samfund skal omstille til at imødegå de her udfordringer. Jeg synes, Sustainability Festival er helt fantastisk, fordi den sådan set er med til at fortælle en positiv historie om, hvorfor bæredygtighed er godt. Den er med til at fejre livet i stedet for at give os alle sammen skyld og dårlig samvittighed, og den fokuserer på løsninger og muligheder. Så et positivt budskab, der er med til at fylde verden, det er bakker jeg fuldt op. Tanken med at kombinere iværksætteri og bæredygtighed er fuldstændig afgørende for, at vi kan sikre den vækst og den udvikling, vi har brug for at opretholde den service og den velfærd, vi gerne vil have. Den kan gå hånd i hånd med en bæredygtig verden. Og derfor hilser jeg initiativet fra Sustainability-netværket meget velkommen. I wanna let you know that I steal for fun, and I never read the books that I quote. Stick with me, and I'll never keep a secret again. No innuendos, no open windows. You'll have me just for yourself, just for yourself. In the old town is a hill, and by the slanted tree, you taught me